Sex med dyr. Kom så, sex med dyr. Vi skal have sex med dyr. Ej, det der, det er ikke godt nok, det der. Død den. Der kommer Nadia ned og drifter med sådan. Det er paven. Det er paven. Hvad er det? Nej, det er sæd. Åh, hvad? Jeg skal ligesom ikke lige fat i den. Jeg får udløsningen i ryggen. Ja, vi skal lige have dine hænder til at lige vaske ordentligt igen. Han sidder sådan at presse din ryg ind, eller hvad man kan kalde det. Hele sit korpus. Holy shit. Hvad går hen gennem hans ryg? Holy fuck. Prøv lige, må jeg lige se ansigtet igen. Jeg ved, jeg skal lige prøve noget. Hold kæft, din grimmer, Jan. Jeg har en god idé. Hvis det kan. De der, ham der tager de der. Der har vi... G-Man. Nope. Ræb. Hæ? Få det fast. Hvad bruger man det hele til rigtigt? Jeg lige prøve at vise dig noget. Her har vi en. Her har vi en anden. Så sidder jeg ligesom fast, eller hvad man kan kalde det. Så sidder jeg bare præcis sådan der. Nå, på den måde. Så det er faktisk en slags værktøj, fordi man bruger det. Så kan du sådan set også bruge det til, hvad hedder det nu? Til de der øltønder. Nej, de der brændstoftønder, men lad det nu ligge. Nej, jeg har en god idé. En lige hurtig ting. Jeg har en af dem her. Jeg skal jo sige. En person, jeg kan finde her. Jeg vil sige en world. Det er en brønd, er det ikke? Nej, det er well. Yeah. Fanden til det betyde. Det var noget uhyggeligt noget. Det var faktisk meget uhyggeligt. Betyder det så, at de sidder fast bare? Ja, de sidder fast. Det er rigtig godt fast. Prøv at se. Det er så sjovt i de her baner. På Løvinia. Sex i børnehaven. Med det boldene. Det er to pædagoger. Jeg er som at hænge ud i boldrummet. Sex med dyr. Åh, du bliver... Se på den præcis. Du har en... Åh, den forkert ting, jeg har. Så vent dig om, menneske. Num. Okay, det der, det er en trekant, eller? Nej, kæft, den sad faktisk meget godt. Det er sgu da en fed hat. Det er noget af en hat. Skal han også en? Ej, det ved jeg sgu ikke. Måske en anden slags. Hvad står du der? Når det er fast zombie.